Bare bakker i 4 gear, kører frem i 1 gear. Men så må man bare køre den anden vej. Vi har den her sjove traktor her, som kan Hundeberlin støttemedlemmer, han har hjulpet med at lave. Den har standard vanker topstykke på. Og en N2 NSU Kammerator, en Jaguar indtone, og så er der pænt lidt over regulatoren, så den skulle køre godt omkring 70. Men det er lidt ikke tilrøveligt med de her hjul her. Nu vil vi ikke lige køre så stærkt, fordi den ikke er varm, men det er faktisk hurtigt 70. Det er ikke så slemt at få en op i fart, det er værd at få en ned i fart. Vi er taget over til hjemmelavet igen. Det er Martin og Per, der står for det projekt her. Det er en meget flot 4-strømmet traktor, de har bygget 2 bagender sat mod hinanden. Så har de sat en kæde og nogle tandhjul hernede. Det er fanden til at gå så tæt på den der højtaler. Og så har vi taget en motor, en hydraulikpumpe fra en bugtraktor. Det er lidt sørgeligt, en bugtraktor får en færge, som det er, hvad der sker. En bugmotor her for hydraulikken kommer op. Vi har taget servostyring fra en Ford 5000 og sat ind her. Så har vi sat en styrebetroet ind her i rattet. Så har vi taget olien hen fra bagtøjet for at kunne styre den. Og så har vi taget en aksel fra en Landshus og sat ind der i midten. Og det var egentlig sådan det væsentligste. Det sværeste det var at lave det træk der. Det er Henrik Jensen fra støttemedlemmer lavet. Han har fået det træk til at holde lavet en drejer. Vi prøver at se om vi kan starte. Claus, Emil og Kasper starter den traktor her. De går lige videre til næste, hvis de starter den her. Er der lyd i? Nå. Vi går over til det næste, vi har hjemmelavet. Det er en tandem. Og det var sådan en Junker Overgaard, han var egentlig ham, der opfandt de her tandlemmer. Det var det ikke helt. De var startet i USA, i gamle dage. Der havde man jo 3-hjulet traktor. Og så satte man sådan, det kaldte det hook op. Så tog man lige forhjulet af den ene traktor og hægte hen på den næste. Og så havde de der lange stammer hen til retten, så ville det bare lige forlænge hen. Så kunne man køre 20 km den ene vej, og så vender man køre den anden vej. Men her hjemme i Danmark, der lavede de tandem sådan her. Han gjorde det med nogle Volvoer. Og det er sådan set for at få en dobbelt så mange heste. De er faktisk mere end dobbelt så mange, fordi den modstand forhjulene skal have for at skubbe sig igennem jorden, de er der ikke. Så 2x30, de bliver 70. Her har vi så taget en Gyro frontlæsser. Vi har taget stemplervar.
Drejeaksen her, det er fra Gavløb fra Vejtasser. Træet, eller det var 2 stykker jern, vi har fundet en affaldscontainer over i Realitets maskinefabrik. Vi har kablerne her fra Havnesøs ind i Horsens, det er fra Flybridge. Og så har vi egentlig bare bygget det sammen. Og så skulle vi lige der. Den kører udmærket. Jeg har kørt til Havgård nede ved grænsen med en år, vi skulle så træffe dernede. Det tog 9 timer at køre ned 170'eren. Det var kun en gang, det galt. Det var nede ved Christiansfeld, hvor vi kom ned i en rampe og et stykke motorvej. Det var lidt træt, at du ser bakke op i den der. Vi kom der heldigvis derfra. Vi kørte med GPS'en, så tænkte lidt videre over det jo. Den ville helst have den nærmeste vej, og det var motorvejen. Og jeg gør det, jeg kører begge traktorer i 3. gear, da jeg kørte derned af. Og så har jeg lige sådan en kæft, så går jeg lige slå gassen fra på den første. Så motoren, den bremser til hver ned. Og hvis jeg skulle starte igen, så går jeg starte begge to i 3. fordi jeg kan godt starte i 3. gear. Den er det håndkobling, det er fordi det kniver at trække ned i foden. Så skal jeg lige hjælpe med at trække koblingen her foran. Men så er det udmærket. Jeg valgte at tage 2 gå, men det var ikke til at få benzin på, så tog vi 2 guldmodeller, så kunne jeg nok med til at se, at jeg kunne få benzin på. Igen der startede. Det gjorde de ikke. De er på batterier.